Vejret præsenteres i samarbejde med Grunk Event julefrokost. Vejret på TV2 Lorry præsenteres i samarbejde med Sega Gardiner og Markiser. Vejret på TV2 Lorry præsenteres i samarbejde med City2. Vejret bliver præsenteret af Drømmeland. Vejret på Lorry leveres i samarbejde med Hotel Crown Plaza. Torsdag starter ret skyet, men i løbet af dagen kommer der nogen sol de fleste steder. Temperaturen når op omkring 20 grader, og vinden vil være ret svag fra syd. Vejret på Lorry blev præsenteret i samarbejde med Burner Firestarter. Vejret blev præsenteret af Drømmeland. Vejret på Lorry præsenteres af Mad med Fakta. Vejret blev præsenteret i samarbejde med Garmin Action Camera og Fona. Vejret på TV2 Lorry blev præsenteret i samarbejde med mandskab.nu. Vejret leveres i samarbejde med nemlig.com. Vejret blev præsenteret i samarbejde med Grunk Event. Nytårsgalla på Marriott.